ud over os. Jeg røg ned under... Jeg røg ned! Nej! Shit, man. Du kan bare... Fordi det er min løn, jo. Au, au! Au, au! Christian! Fand mig. Åh! Åh! What? What? Debit og credit. Så du det der? Jeg har det. Ja. Har du bookmarket? Ja, nu er det bookmarket to ting. Idiot. Der er flere, tror jeg. Ja, jeg skal lade. Jeg tjekker det her sted. Jeg er... Har bom, fik den ind. Der er en mere. Der er en mere. Han er nede i mig. Skyder jeg så meget. Han er der. Han død, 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 død. Det er bare en mand. Så ikke tænk bare at tage skud. Det er sådan set det. Hvad lige? Vi attacker ham på samme tid, for han kan sgu ikke tage os begge på samme tid. Vent lidt så. Så står vi bare og skyder efter ham begge to. Han kan sgu ikke nærke os begge. Jeg pusher ham bare roligt. Bare bliv der. Bare bliv med at skyde ham. Han er ramt. Jeg pusher ham mod din side nu. Det er godt. Lad os tage fordelen i skoven her også. Der er flere. Ja. Der er bilen. Er de bag i bilen? Jeg har stadig min armor, mand. Hva? Er der nogen bag i bilen? Den ene er, han er ramt. Der er en bag den store sten helt nede bag. Skyd bilen, skyd bilen. Nice. Jeg går ind i huset og healer. Der er en her. Nice. Sidste. Okay, ikke blive cocky. Der er herude. Ja tak, mand. Fuck, det var et godt game. Jeg er hernede. Fuck. Kommer. What? Oh, yes. What? Debit og credit. Så du det der? Nej, men jeg kunne bare... Ja. Har du bookmarket? Bookmarket. Ja, nu er det bookmarket to ting. Oh my gosh. Har du bookmarket? Der er en der! Er der flere eller hvad? Nej! Fuck, det sagde smæk! Fuck, han døde! Jeg kan ikke mere, Matti. Au! Jeg er smule. Nu dør Maddie. 3, 2, 1, 1. Fuck ja, man! Nej, på det! Fuck, hvor I klamme, man! Ja, exit! Jeg gider ikke. Jeg har allerede gået hurtigt til lidt. Jeg går ind i fucking Black Desert nu. Jeg gider ikke, at jeg ikke spiller med jer, man. Løb ind. Jeg lever. Der er 2! Der er 2! Skrald. Hvad fanden? En mere. Det var en gris. Okay, jeg ved.